Hej og velkommen. I dag i nyhederne sætter vi fokus på 2017 letbanen i Aarhus. Vi har talt med Marlene Sørensen fra kommunikationsafdelingen omkring opførelsen af letbanen og hele projektet bag det. Marlene udtaler. Som det ser ud lige nu, så forventer vi at være færdige, sådan at letbanen kan køre til maj 17 i den første del af letbanen, og den sidste del af letbanen kommer så til at køre i oktober 17. Letbanen har den fordel, at den kører i sit eget spor, og derfor ikke kommer til at holde i kø blandt biler, altså den kører ikke i blandet trafik. Ja. Så fordelen er, at den kører for sig selv og kan undgå forsinkelser ved at holde i kø. Ja. Hvilke fordele har det i forhold til miljøet? I forhold til miljøet er letbanen det, vi kalder mere bæredygtig end for eksempel busser. Det er den, fordi den kører på strøm i stedet for på diesel. Og det vil sige, at den udleder ikke dieselpartikler. Og derudover så er fordelen også, at i og med, at den kan transportere flere mennesker på et tog, jamen så reducerer den sådan set udslip for 3 busser. Så er lige sidste spørgsmål. Hvad har det af fordel for forbrugerne? For kunderne vil den have den fordel, at de vil ikke opleve forsinkelser, som man risikerer det med busserne i dag, fordi letbanen netop ikke holder i kø, men kører i sit eget spor. Så det vil sige, at man kan være mere sikker på, at køreplanen holder. Så når man i køreplanen kan se, at jeg skal stå på her og stå af her, og det tager den tid, jamen så vil den også gøre det.